Velkommen til dig, Frederik Strand, leder af Politimuseet. Til næste nummer af Fagbladet Dansk Politi har du beskrevet en sag fra 1964, hvor Karl Skomager han forsvandt. Sagen blev taget op igen 12 år efter, og faktisk lukket ned, hvor man fandt ud af, at der var tale om drab. Hvad er særligt ved den sag, siden du har valgt at beskrive den? Altså sagen er meget speciel ved, at en person forsvinder, og så bliver fundet 12 år efter, og man finder ud af, at personen er blevet myrdet af sin arbejdsgiver og nogle kolleger. Det er sjældent, at det sker, og det er også sjældent, at man finder en person her 12 år efter begravet under en sommerhusgrund. Så der er mange specielle aspekter i denne her sag, der gør, at jeg har taget den op. Så du har taget den op, fordi det også er en god historie? Det må man sige. Det er en god historie, men den fortæller jo også noget om, hvor kompliceret efterforskning i forsvindingssager faktisk er. Og kan du fortælle lidt mere om det? Hvis man skal, jeg tænker, kan man lære noget af fortiden? Eller? Ja, det kan man jo i det her tilfælde her, på den måde, at der er jo tale om en forsvindingssag. Karl Skomager, han bortgår jo, og man kan ikke se, at der er noget kriminelt, som ligger bag det, at han er forsvundet. Og derfor så henlægger man jo sagen. Og så viser det sig altså, at der er en kriminel handling, der ligger bag. Men igen er det jo for politiet, da de står med sagen i 1964, meget svært at se, at der faktisk ligger noget kriminelt bag. Og så det viser jo, at det er meget svært at håndtere den her slags sager her. Det er nok det, som Karl Skomager-sagen er et skoleeksempel på. Kan du forklare lidt om mulighederne i udviklingen af de metoder, politiet bruger, når en person forsvinder? Ja, altså det der sker, det der er nyt, det der er kommet til, det er, at man jo har de sociale medier, Facebook for eksempel, hvor man kan efterlyse folk. Det er noget nyt, der er kommet til, og her har der været en væsentlig udvikling, kan man sige. Noget, der også har udviklet sig siden, det er jo Interpols database. De har en elektronisk database, hvor man kan se, hvem der er forsvundet fra hvert land. Og det gælder altså også Danmark, og der er altså også nye muligheder derfor at efterlyse folk. Og altså, det er jo ikke forbudt at forsvinde. Er der nogle etiske overvejelser, politiet tager, når en person bliver meldt savnet, i forhold til, om man skal lede efter ham og blive ved med at lede? Eller? Altså, hvis der er tegn på, at personen er bortgået frivilligt, og egentlig ikke ønsker at blive fundet, og der ikke ligger noget kriminelt bag, så vil man holde sig fra at gå nærmere ind i den her sag her. Der kan også være spørgsmålet om, er vi med til at kriminalisere personen på en eller anden måde, hvis vi får billedet ud af personen eller den slags ting. Og der skal man også være tilbageholdende. Så der er altså nogle etiske overvejelser, når man går ind og efterlyser personer. Og så også noget, der gør, at politiet til tider kan være tilbageholdende. Hvem er det typisk, der forsvinder? Altså ja, hvis man går ind og ser på for eksempel Interpols database, så kan man se, at der er et betydeligt antal børn af udenlandsk herkomst, som er meldt savnet. Og så er der også en del midaldrende mænd, som altså Karl Skomager, som er forsvundet. Okay. Tak for det. Selv tak.